Kirchhoffs anden lov. Det jeg gør her, der tager jeg udgangspunkt i kapitel 3.3, eller egentlig 3.3.1, hvor Kirchhoffs lov er beskrevet. Og den her gang, der tager jeg Kirchhoffs anden lov, og det er den, der handler noget om spændinger, at den samlede spænding kan findes som summen af de enkelte delspændinger i en sluttet kreds. Det, der står i bogen, der står, at i en lukket kreds er summen af elektroniske kræfter regnet med fortegn lige med summen af spændingsspændende regnet med fortegn. Altså summa E lige med summa R gange I. Spændingsfaldene regnes positiv i strømmens retning. Ja, så er det så, hvad alt det betyder. Jeg har taget nogle eksempler med her. Det er ikke meningen, jeg ved godt, efterfølgende efter de her beskrivelser af Kirchhoffs lov, så kommer der en større beregning på et kredsløb med flere masker. Med flere spændingskilder. Det er ikke min mening med det her. Første gang altså bare lige vise, hvordan de her Kirchhoffs lov virker, og den her gang Kirchhoffs anden lov. Så jeg har nogle små primitive eksempler, som egentlig mere hører til sådan lige i starten af semesteret. Ikke? Jamen det der står, det var, at summen, hvad hedder det, at den påtrykte spænding, eller summen af elektroniske kræfter, det skal være lige med summen af R gange I. Altså basalt set, det siger er jo, at hvis man har påtrykt en spænding her, det her det er jo et batteri, så vi har en spænding over batteriet E, jamen så skal det jo lige med summen af strømmen gange de enkelte modstande. Det her det er jo en serieforbindelse, så den strøm, jeg tegner på heroppe, det er altså en strøm, der løber ned igennem den her modstand, og den løber jo helt udelt ned igennem her, og ned igennem den sidste, og så tilbage igen. Der er den samme strøm i alle komponenterne i en seriekreds, ikke? Så hvis jeg bruger reglen, og jeg har lige sat en rød pil rundt her, det fortæller mig bare, at jeg vil regne den her vej rundt. Så må jeg kunne sige, jamen, hvor mange spændingskilder er der i det her kredsløb? Jamen der er faktisk kun én, og hvis vi ser, hvordan jeg kører rundt i kredsen, så er det plus E, fordi jeg går med pilen rundt. Og så skulle jeg bruge fortegn, når jeg ganger strøm og modstand sammen. Så plus E, det skal jo lige med summen af R gange I. Så det er R1 gange I, det jeg skriver her, og jeg skal også plus R2 gange I, kommer også med, plus R3 gange I. Og så er jeg rundt, så er jeg jo faktisk tilbage ved det punkt, hvor jeg startede, og så er min opbygning af ligningen med hjælp af Kirchhoffs anden lov sådan set slut. Så det er det, der står her. Det jeg så skriver hernede om, det er fordi, man kan jo vælge noget andet. For i virkeligheden kunne man køre en lille runde herinde, og så kunne man egentlig sige, at U1, er lige med I gange R1. Så hvis man bruger det princip, og skifter alle ledene ud herhen, så vil man finde ud af, at man også kunne gøre på den her måde, virkelig, at sige, jamen, i sådan en lukket kredsløb, så må det være sådan, at den påtrykte spænding, det er lige med summen af de delspændinger, der er rundt i kredsen. Så jeg kan også sige, plus E, minus U1, minus U2, minus U3, og så er tilbage igen, så må det være lige med 0. Og så kan jeg flytte om på det og få den umiddelbare sandhed, at selvfølgelig er det sådan, at hvis vi snakker spændingspotentiale, så må den her spænding lagt oven i den her spænding, og så lagt den her spænding til, det må altså lige med det samlede, der er påtrykt herude. Det er ikke lige store, for det kommer an på modstandens størrelse. En analogi, som jeg har brugt jo den med, hvad hedder det, vandtårnet på et tidspunkt, at det er stadigvæk potentiale, vi snakker om. Vi snakker om højde her. Og man kan jo sige, at der kan være flere måder at måle vejen, eller højden på bjerget. Ikke? Man kan egentlig måle den samlede højde i et hug, og sige, at det er sådan der. Men man kan også måle den sektionsvis, og sige, at den ene delhøjde plus den anden delhøjde plus den sidste delhøjde, det giver den samlede højde. Så det er sådan set egentlig det princip, vi bruger, når vi stiller den her ned op. Så der er to muligheder. Enten kun køre med spændingerne, eller også køre med R gange I, hvor man regner med fortegn. Jeg har taget et eksempel mere her. Det er jo et lidt mere kompliceret kredsløb, men det er stadigvæk, jeg har påtrykt en spænding herude på klemmerne AB. Den skulle jeg så nok have kaldt UAB, den spænding her, men den står der. Og så har jeg prøvet at skrive nogle sandheder op, som gælder for det her kredsløb. Altså vi har jo egentlig et kredsløb, som er en blandet forbindelse. Først kører vi strømmen igennem en modstand, og så kommer vi hertil, så bruger vi jo sådan set vores Kirchhoffs første lov, der siger, at strømmen den må fordele sig i to grene.
Og hvis man lægger den strøm sammen med den der, så får man den samlede derop. Men nu er det ikke det, vi regner med lige nu. Og så kan vi jo sætte nogle spændinger hen over de enkelte modstande. Og så kan vi prøve at se, hvad vi egentlig kan få ud af det her, som rent matematisk. Altså jeg kan jo egentlig køre en kreds rundt her og køre i spændingspilene. Så kan jeg starte nede ved B, sige plus U, minus U1, minus U2, og så er jeg tilbage ved 0, og det skal være lige med 0, ikke? Det er det, jeg skriver her. Og den kan jeg bytte om. Altså jeg flytter egentlig bare U1 og U2 over på den anden side af lighedstegn, så kommer til at stå, at U er lige med U1 plus U2. Og det giver vel god mening, at den spænding, vi har her, det er vel det samme som først målspænding op over den her modstand, og så målspænding op over den her, og sige, at det må altså være lige med det samlede. Okay? Den anden, jeg laver hernede, der siger, jamen, altså, Kirchhoffs anden lov, den går på sluttede kredse, og ja, det kan sådan set være lige meget, hvad vej jeg går rundt i kredsen. Jeg kunne jo også lave en sluttet kreds den her vej rundt. Det er stadigvæk en sluttet kreds. Så hvis jeg gør det, så får jeg en anden ligning. Så får jeg U minus U1 minus U3 er lige med 0, fordi så er jeg tilbage, ikke? Så er jeg tilbage ved mit udgangspunkt. Og hvis jeg flytter rundt på den, så får jeg at vide, at U1 plus U3, nej, at U er lige med U1 plus U3. Kan det passe? Ja, det kan det vel godt. Vi står hernede på vores 0, så går vi, løfter vi os hen over det her potentiale over modstand 3, så er vi oppe på det her niveau, det var der, hvor jeg også var før, og så skal vi lægge U1 til for at få det samlet herude. Ikke? Så den er god nok. Og i virkeligheden kunne man lave endnu en kreds, kan man sige. Jeg kunne egentlig køre en gang rundt herude, i den her, og kører på spændingspilene, så kan jeg egentlig sige, at U2 minus U3, og så er jeg egentlig tilbage ved det samme potentiale igen, det er lige med 0. Og så kommer den umiddelbare sandhed ud, at da de her to jo egentlig sidder i parallel, så er den her spænding nøjagtigt lige så stor som den her. Og det er jo sådan set det, vi skriver ved at skrive U2 lige med U3. Ja, 4'eren hernede, jeg har lavet. Der prøver jeg at gå en anden vej. Det er jo alt efter, hvad man har af værdier, men det her det er også en mulighed at sige, jamen, summen af spændinger i kredsen, det skal jo lige med summen af de er gange i, der så er tilbage. Så jeg kan egentlig sige sådan her, jeg kan sige, hvis jeg nu kører den her vej rundt i kredsen, så kan jeg sige, I1 gange R1, det udgør jo den spænding, der er her. Og så får jeg et andet udtryk, man kan bruge nogle gange. U. Så springer vi lige den her over, for nu tager jeg kun spændingerne i kredsen, og den her, der vil jeg udtrykke noget andet. U minus U2. Og hvad skal det så være lige med? Jamen det skal være lige med det, der ligger her, det der er tilbage, så det er så lige med I1 gange R1. Og så kunne man egentlig prøve at sige, jamen I1 gange R1, eller R1 gange I1, det er altså det samme som, nu har jeg godt nok bare skrevet U hernede, der skal stå U1 her. Det er lige med U1. Og det vil basalt sige, at man kunne prøve at sætte det ind på den plads her, og så kan man jo prøve at flytte det, hvad hedder det, flytte den tilbage på den anden side, det vil sige, at den skifter fortegn, så står der egentlig U minus U1 minus U2 lige med 0, og det var egentlig den, vi kom fra heroppe. Så det gav så nogle forskellige muligheder for at bruge den her Kirchhoffs lov til at komme omkring i kredsløb, sådan så man har et fornuftigt matematisk udgangspunkt for beregningen. Der var ikke nogen tal i det her, det bare viser principperne. Okay, jeg tror, det var det, jeg vil sige til den her. Godt. Hej.